fredag den 13. januar. Spøgelsestoget. Egnen er ved at blive affolket. Hvad mig selv angår, så har min læge forbudt mig at opholde mig på stationens område mellem klokken 12 nat og solopgang. Som betalende passager må man da for fanden have ret til at blive befordret videre. Som øverste myndighed her på stedet har de at rette dem efter mine anvisninger. Bagmændene. Er de klar over, hvad der står på den strimmel? Natten bringer død. Documento della left hand or other pistoletta. Pronto. Vi har nået endestationen. B1724 er spøgelsestoget. Husk at vække mig, når det kommer. Og det kommer her i teatret.